som dem med små børn har fortroligt kendskab til. Og den her er altså bare næsten 200 meter høj og lige så stor som en lille fodboldbane ved det. Kæmpe stor plantetip, forbundet stålrammer, forbundet kryds og tværs. Et meget stærkt netværk. Nu repeterer jeg billedet, jeg har vist før, fordi vores spørgsmål er, om gengang står der i spørgsmålstegn for oven, hvordan kan det være, at bygning 7 støtte ned på denne her måde? Det første sted, hvor man skulle forvente, at der ville komme en forklaring på det, det var i den kommissionsrapport, som der kom fra den såkaldte 9-11 Commission, kalder man den officielt, en parlamentarisk kommission, som blev nedsat efter lang tid politisk kamp. Så lykkedes det endelig at få sat den her kommission. Det varede faktisk 244 dage, før den her kommission blev nedsat. Ellers så varer det normalt mellem 1 og 2 uger efter store katastrofer, at man nedsætter parlamentariske kommissioner. Men de fik også afleveret deres rapport 2004 på 701 sider, hvor de efter disse 9 herres og denne ene dames udsagn skulle have dækket alt og fortalt alt om, hvad der skete den 11. september. I denne rapport er bygning 7 simpelthen ikke nævnt. Så nævnte det, i hvert fald for os, for hvis vi søger en forklaring på det, så skal vi andre steder hen. Det er selve den tekniske udredning overgik så til en institution, der hed National Institute for Standards and Technology. Og derefter vil vi blive kaldt NIST, fordi det hedder den blandt fagfolk. Og fagfolk i den her sammenhæng, det er teknikere og videnskabsmænd over hele verden. Fordi NIST er en amerikansk pendant til vores egen teknologiske institut, men altså gamle 4, 5, 6, 700, fordi amerikansk teknologi spiller så dominerende en rolle i vores hverdag. Og et sådan NIST og teknologisk institut herhjemme beskæftiger sig med alt, hvad der hedder måling og standardisering. Så hvis et firma et eller andet i Jylland, så ringer man til det teknologiske institut her i Aarhus, og så kommer der en mand ud med et apparat og indstiller det apparat, som man gerne vil have indstillet. Altså det handler om målinger, og det handler om standardiseringer og sørge for, at ting går rigtigt til i den tekniske verden. NIST er en kæmpestor institution mellem 5-6.000 ansatte teknikere og videnskabsmænd, som jo har denne førende status. Og den er politisk ledet, så hver gang der kommer en ny administration, så kommer der også en ny direktør, og den hører under Handelsministeriet. Men NIST, det første de gjorde i 2002, det var, at de tog bygning 7 ud til siden og siger, at den tager vi for sig. Og så påstod de, at de ikke arbejdede med det, men den gjorde de, det ved vi altså, i alle de her mellemliggende år. Og rapporten om tårnene kom i 2005, den skal vi ikke beskæftige os med i dag. Rapporten om bygning 7 blev udsat igen og igen. Der gik hver gang med halvår, så sagde de, at den kommer om et halvår, den kommer om et halvår. Men så endelig her efteråret 2008 lykkedes det for dem at gøre sig færdige og komme med et bud. Og det er den officielle forklaring, som vi skal forholde os til her i dag. NIST rapporten om bygning 7. Og hvad står der i det? Ja, her ser I forsiden af det. Her ser sådan det ud. Den er, altså hoveddelen af den er på over 1000 sider, så er der en frygtelig masse billeder. Og jeg har læst, hvad jeg har læst i det. Det er der andre, der også har. NIST konklusioner. Der er to vigtige konklusioner. Den første henvender sig til alle de mennesker, som tror, at bygning 7 blev voldsomt beskadiget, da det nordre tårn styrte sammen. Det er en af de flere hypoteser, der har været i de mellemliggende år for bygning 7's kollaps. Men det har ikke noget på sig. Så derfor var i mine tidligere første foredrag, hvor jeg beskæftigede mig med det her, det kan vi pille ud. Hvis nogen er interesseret i det, kan I få alle de data og de billeder, I vil se heroppe. Der skete stort set ikke noget med bygning 7, da den nordre tårn styrte sammen. Og samme konklusion kommer NIST altså ikke til.
Det vigtigste, som vi skal forholde os til i næste kvarters tid, det er deres påstand om bygning 7, styrtet primært sammen på grund af almindelig kontorbrand. Og jeg har sat et udråbstegn efter, fordi, og det siger NIST også fuldstændig klokkeklart, de ved udmærket godt, at det her er en dristig påstand, fordi det aldrig nogensinde er sket før eller siden i verdenshistorien, at en bygning af den her type er styrtet sammen på grund af brand. Når jeg siger den her type, så er det, okay, hvorfor har vi ikke noget ord for det? Det har vi desværre ikke på dansk. Fordi vi bygger ikke på den her måde på dansk. Altså det der med at bygge et hus op omkring et stålskelet, hvor man bygger skelettet først, og så plaster resten på samtidig, det gør vi ikke i Danmark, fordi vi simpelthen ikke bygger så højt. På amerikansk hedder det The Steel Frame High Riser. Og hvis jeg skulle oversætte det, så ville det hedde et højhus bygget op omkring et stålskelet. Men det lyder jo lidt klodset, så det kan godt være, at jeg nogle gange siger alligevel, kalder det The Steel Frame High Riser. Men det er aldrig nogensinde sket, jeg gentager, at en Steel Frame High Riser er styrtet sammen på grund af brand. Og så kunne vi i og sig godt slutte her, for det er nok. Man kan ikke komme med i naturvidenskaben med et postulat eller en hypotese, som ikke er baseret på erfaring. Al naturvidenskab er baseret på erfaring. Og nu våger de altså her at komme med en påstand om, at det vi har set er noget, som aldrig nogensinde er sket før eller siden. De slipper heller ikke godt fra det. Men for at illustrere ligesom perspektivet, så kommer der lige et par brænde her. Vi kan se her, Philadelphia 1991, 38 etager, herrer i 8 timer, og det brænder pænt deroppe, bygningen bestående. 1988, Los Angeles i 64 etager, ude af kontrol i 3,5 timer, det brænder ganske pænt her. Jeg har selv læst et resumé af brandrapport og kan citere, no damage to the main structural members. Her er et par mere nutidige brænde, vi ser fra en persisk bog her, Katar 2006, der er temmelig pænt gang i den her, det her højhus, er der ikke? Caracas 2004, det brændte over 17 timer, over 26 etager, og bygningen bestod. Så det går altså rigtig dårligt med hensyn til, der er ikke rigtig noget at henvise til for NIST. Hvis vi gør en NIST-rapport, og så læser mere om hyggeligt, hvad der egentlig er om de her brænde, som det stod også i dagspressen, da NIST-rapporten kom, at bygning 7 var en inferno af flammer. Nu skal vi se, hvor meget inferno der er over det. Jeg citerer. Sammenstyrkningen af World Trade Center 1, det er det nordre tårn. Sammenstyrkningen af det nordre tårn antændte brænde på mindst 10 etager, som brændte ude af kontrol på etage 7, 8, 9 og 11, 12 og 13. Lad mig med det samme sige, at det der med det brændte ude af kontrol skyldes, at der ikke var nogen, der kontrollerede den. Brandvæsenet havde for længst, eller de prøvede at gjort ingen forsøg på at slukke brændene i bygning 7. De havde trukket sig ud af bygningen allerede kl. 30. Og så står det. Kl. 1 var der ikke nogen synlige tegn på, at de små tidlige brænde på etage 19, 22, 29 og 30 stadigvæk brændte. Det vil sige, at 4 ud af de 10 brænde, som der er rapporter om, var gået ud inden kl. 1. Så, og da bygningen styrte sammen kl. 20 minutter over 5, så skal vi, kan vi godt nøjes med at interessere os for, hvad der skete på etage 7, 8, 9, 11, 12 og 30. Så gør vi ikke, at rapporten ser nøjere efter. Og det er ikke noget, vi behøver at lære ud af. Vi skal bare have en fornemmelse af, at der er tjek på det. Altså på bygning 7, der blev der observeret brænde fra kl. 2 til kl. 4 og 3, og fra kl. 4 og 4 til kl. 20 minutter og 5, og så videre og så videre. Det, der specielt er vigtigt om lidt lille øjeblik, det er, hvad der sker på den 12. etage, hvor der er observeret brænde kl. 8 minutter over 2 til kl. 3, og så blusser det op en gang imellem til kl. 1 til den kommer ned kl. 20 minutter over 5. Læg mærke til, mine damer og herrer, at der ikke er nogen af de her brænde, som er blevet observeret inden kl. 2. Og da de fire, vi snakkede om før, var gået ud kl. 1, så er der simpelthen ikke nogen brand i bygningen rapporteret mellem kl. 1 og kl. 2. Og NIST er enormt omhyggelige. Det kapitel fylder 112 sider. De skriver en log på hver eneste vindue i hele bygningen og gætter sig til nogenlunde, hvad der er temperatur inde bagved.
Så det må vi sige, det arbejder det samme. Siger de selv 10.000 fotografier og videoer sammen for at komme med de her estimater.